Vi har om holocaust, og der har vi undersøgt, hvordan videnskaben dræber, i blandt andet under 2. verdenskrig. Hver af os især har undersøgt et emne, som vi har gjort os specialister inden for, som handler om medicin og hvordan det blev brugt under holocaust i 2. verdenskrig. Yes, og den første tekst, den hedder militærmedicinske og epidemiologiske forsøg på KZ og krigsfanger. Og den handler om, hvordan tyskerne de prøvede en masse forsøg på blandt andet fanger på KZ-lejre, men også krigsfanger. Tyskerne de indførte nemlig en masse forskellige forsøg, som de så ville prøve af på deres undersåtter, kunne de næsten kalde dem. Altså dem, de holdt fanget i enten lejrene, eller som krigsfanger. Og så kan man så spørge, hvilke forskellige eksperimenter og forsøg udførte lægerne på fangerne? Jo, de havde blandt andet et forsøg, hvor de tog sådan en stor boks, og så fyldte de den op med malariamyg, og så satte de den fast på fangerne. Det vil altså sige, at fangerne de var altså garanteret at blive stukket af de her malariamyg, og det ville tyskerne gerne finde ud af, om de kunne finde en kur imod malariamyggen. De prøvede også en masse vacciner, de ikke var sikre på at virkede, som de også prøvede på deres fanger, for at være sikre på, om de gav det rigtige resultat, og for at se, om de virkede på den sygdom, de nu gerne ville kurere. Udover det, så prøvede de nogle forhold under højt tryk. De lavede også en slags faldskærmssimulator, så de prøvede på KZ-lejrene, hvor de satte fangen ind under et rum med meget højt tryk, så ville se, hvordan fangen reagerede på det. Sidst så lavede de også et forsøg med koldt vand, hvor de egentlig prøvede at lede fangerne ved bare at sætte ned i koldt vand så lang tid som muligt. Så kan man så spørge om, hvorfor deltog forholdsvis mange læger i de menneskelige eksperimenter? Jo, der var ret mange læger, der deltog. Fordi de gerne udviklede deres egne færdigheder, de ville gerne blive bedre som læger, og de ville gerne prøve en masse nye ting, og det fik de lov til at gøre her sammen med nazisterne. En anden ting er, at de ville gerne være med til at styrke det nationale samfund og også det sikkerhed, hvilket de gjorde ved at bidrage de her forsøg, de sidste ende ovenover, kunne stole på lægerne og give dem højere løn og højere rang. Hvilke teorier om mennesket lå bag mange af forsøgene? Jo, som jeg også har snakket om, så nazisterne de havde sådan et racesyn og også et slags hierarki. De så sig ned på rigtig mange racer, og på den måde så nedgjorde de også en masse racer. På den måde så havde de et slags hierarki, hvor at nazisterne og de ariske var øverst, hvor alle de mennesker, de mente var en dårlig side af befolkningen, såsom de handicappede, jøderne eller de mørke. De røg ned i bunden, og så på den måde så forsøgte tyskerne altså kun at lave forsøg på den nedre del af befolkningen. Og hvordan kan man forsvare menneskelige eksperimenter? Jo, tyskerne de lavede mange menneskelige eksperimenter, fordi de mente, at det gav bedre resultater at gøre det på mennesker end på dyr. Og i og med, at de ikke anerkendte den lave ende af befolkningen som mennesker, mente de godt, at de kunne være det bekendt, fordi det var ikke meningen, at de skulle overleve alligevel. Udover det, så er det nemmere og hurtigere at lave ny udvikling af medicin på mennesker, i og med, at man kan sammenligne menneske til menneske, hvor det er lidt sværere at sammenligne blandt andet for menneske til dyr. Ja, og jeg har teksten Kur mod homoseksualitet af en dansk SS-læge, og det beskriver egentlig meget godt, hvad teksten ud på. Fordi tyskerne så det som en lidelse at være homoseksuel. Og så var der en dansk læge med navn Dr. Karl Peter Wernet, som fik tilskud til at eksperimentere på, om man kunne gøre dem normale igen. Og så har jeg 6 arbejdsspørgsmål. Det første er, hvilke forskellige eksperimenter og forsøg udførte lærerne. Deres bedste forsøg, eller det de prøvede at gå igennem med, det var, at de havde en masse medicin, som de havde tætpakket ind i noget guldfolie, som de så puttede ind i kroppen som sådan en halvkirtel. Og så da kroppen så nedbrød det der guldfolie, så ville den så udføre det der medicin ud i kroppen, eller sprede det lige så stille, så man lige så stille fik en større og større mængde af det over en længere periode. Ja. Og så det er så det, man så ser som en p-stav i dag, som så var patent dengang. Og så hvorfor gennemførte nazisterne de forskellige menneskelige forsøg? Fordi det var forkert at være homoseksuel dengang. De kunne ikke få børn, så de kunne ikke støtte den tyske stat. Og det var så totalt forkert. Og så derfor ville de kurere dem. Hvilke institutter støttede forsøgene? Vi har Himmler, som var SS frifører, og som SS stillede både pengemidler og gav adgang til nogle forskningsfaciliteter. Og det var så medicinvarefabrikken i Prag, som var
forsøgscentret for de her undersøgelser. Hvorfor deltog forholdsvis mange læger i de menneskelige eksperimenter? Lige i vores, der var det, fordi der var homoseksualitet var en stor del af dagsordenen, fordi det var så forkert. Og det blev set som en lidelse og gik imod alle nazisternes principper. Så derfor ville man gerne kaste en masse midler efter det, og en masse penge efter det, for ligesom at kurere den her lidelse, fordi at alle mænd skulle ligesom kunne bruges, enten til at få børn eller til selv at kæmpe. Og så, hvilke teorier om mennesker lå bag mange af forsøgene? I lige det her, der troede de ikke, at mennesken, eller manden, homoseksuelle mænd, havde nok testosteron i kroppen. Så det var det, man ville gøre med et forsøg, at de ville starte med at give dem mere testosteron i kroppen, fordi de ligesom havde det her underskud af testosteron, der så gjorde dem homoseksuelle. Og så senere hen, prøvede man så at putte dem på nogle kvinder, nogle kvindelige fanger, og så kunne man egentlig, hvis de så var sammen med kvinderne, så ville man se, om de var kureret. Hvordan kunne man forsvare menneskelige eksperimenter? I nazisternes syn kunne de forsvare dem, fordi de ligesom prøvede at gøre noget rigtigt. De ville kurere den her lidelse, så de satte mange midler af til det. Ja, det var ligesom, de så det som en lidelse, som de ville prøve at kurere dem for at gøre dem normalt igen, ligesom os andre. Og det gik så ud på, at enten i det her eksperiment, der var 17, der var, og 4 af dem døde. Så det ved jeg ikke, om man kan forsvare, men ja. Ja, jeg har som teksten af racens forbedring i Auschwitz-Birkenau. Og første arbejdsspørgsmål, det går på, hvilke forskellige eksperimenter og forsøg de udførte lærerne. Og det var primært ham, Josef Mengele, som var blevet meget kendt som dødens engel, hvor at han udførte typisk mange eksperimenter på tvillinger, hvor han ville forsøge at give den ene en sygdom, for at teste, om nogle af de her sygdomme sådan gik i arv. Der blev også udført mange eksperimenter på kvinder, for at se, hvordan man kunne sterilisere jøderne billigst. Og så blev der også udført nogle eksperimenter for at se, om man kunne forbedre noget livmoderskræft, sådan så at man kunne gøre, hvad skal man sige, de tyske ariske kvinder i stand til at have flere børn. Og hvorfor gennemførte nazisterne simpelthen de her forskellige mange menneskeforsøg? Jamen det var jo fordi, at de tænkte, at de ville fremme, hvad skal man sige, det tyske samfund, altså at de kunne sørge for, at der blev født mindre jøder, men samtidig gøre, at de tyske kvinder kunne være i stand til at formere sig mere, så at den her ariske race simpelthen bare blev større. Og så vil man også se, om det her, om nogle af de her sygdomme gik i arv, når man tester på de her tvillinger. Og institutionerne, der støttede det her, det var jo for eksempel Auschwitz-Birkenau, som stillede en masse af de her, masse af de her mennesker til rådighed, som kunne blive eksperimenteret på. Og selvfølgelig også den tyske stat, som havde indført de her racehygiejne-love, ville selvfølgelig også gerne se eksperimenter som at sterilisere jøderne, fordi så kunne man simpelthen sørge for, at der blev født mindre jøder. Og så kunne man bruge dem til sådan et slavearbejde, uden der kom flere af dem. Hvorfor deltog så mange læger i de her menneskelige eksperimenter? Altså, det er jo bare det der med, at du får nogle andre resultater, når du eksperimenterer på de her mennesker. Altså, det er ikke det samme som dyr. Og så mange af de her læger var også tilhængere af den nazistiske ideologi, og troede jo også på det her racehierarki og prøvede at fremme den ariske race. Så hvilke teorier lå bag teorier om mennesket lå bag i mange af forsøgene? Jamen det var jo det her med raceteori og arvehygiejne. Altså nogle af de her sygdomme gik i arv, og det testede de jo på de her tvillinger ved at forsøge på den ene, og så bruge den anden som, for sådan en målestok om at eksperimententerne vise nogle resultater. Og så var der jo selvfølgelig meget prestige at få i det her også. Hvad er det nu for de her læger? Fordi altså, de fremmede den ariske race. Og hvordan man kunne forsvare de her menneskelige eksperimenter? Jamen det var jo det der med, at de tyske kvinder, for eksempel ved at de prøvede at se, om de kunne hjælpe med at kurere livmoderskræft, at de kunne hjælpe med tyske kvinder med at få flere børn.
og de kunne få steriliseret nogle af jøderne, fordi det var jo dem, der var, hvad skal man sige, det svage led i samfundet, det var dem, der holdt resten tilbage. Kampen mod pletofys med den danske vaccine, den handler om, hvordan at blandt andet en dansk vaccine var med til at prøve at blive forsøgt med at vaccinere fangerne i KZ-lejre, for at se, om de kunne finde en kur mod det her pletofys. Og de eksperimenterede meget på de her fanger med det, også selvom den ikke var færdiggjort. Men det var for, at de kunne hjælpe soldaterne, for at de kunne blive kureret. Fordi de blev nemlig også ramt af det her pletofys, fordi de ikke havde en god nok hygiejne. De kunne nemlig ikke gå i bad på grund af kulden. Det holdt i hvert fald dem fra at rengøre sig. Og hvilke institutter støttede forsøgene? Det gjorde blandt andet den Danske Serum Institut, hvor lægen Dr. Johannes Ibsen var med til at lave en af de her vacciner, som blev forsøgt på de her KZ-fangere. Og grunden til, at vi havde den her danske vaccine, det var fordi, at Dr. Rose, en af lægerne på nogle af de her KZ-lejre, havde en god forbindelse til ham her, lægen Johannes Ibsen. Man kan så spørge sig selv, hvorfor så mange læger deltog i de her forskellige eksperimenter. Og det kunne være grundet af, at de har en vis uvidenhed om, hvad eksperimenterne egentlig går ud på, og hvad deres vacciner blev brugt på, som de så fremstillede. De ville nok ikke vide, at det gik til menneskeforsøg, da de højst sandsynligt ikke var blevet fortalt det, og de tror måske, det går til et godt formål, det med, at de skal finde en vaccine til at kurere den her sygdom. Og der kunne også være en vis frygt over for det, fordi det var under besættelsen i 2. verdenskrig, så at hvis de ikke adlød nazisterne, så kunne de så blive straffet på en eller anden måde. De teorier, der lå bag om mennesket bag forsøgene, var blandt andet det her socialdarwinisme, altså med at nazisterne tror, at de er sådan den overlegne race, altså ejerne, og de gav jøderne blandt andet skylden for at udbredelsen af den her sygdom, grundet af, at de var urene eller mindreværdige i tyskernes øjne. Derfor fik de skylden, fordi at sygdommen blev spredt igennem for eksempel lus, så når de her var lidt mere urene, de her racer, at det så måtte være kommet fra dem af. Og generelt set så nazisterne også bare jøderne som nogle undermennesker eller en underrace, så det var nemt at give dem for skylden for alt muligt. I nazisternes øjne kunne man så forsvare de her menneskelige eksperimenter med, at man offrer nogle få stykker for at redde nogle flere. Og så det her med, at de mente, at det var jødernes skyld, at den her sygdom var blevet så udbredt, at det så også er rimeligt, at man så eksperimenterede på jøderne eller de her krigsfanger, så at de ligesom også kunne give noget nu, når de har været skyldige, at sygdommen blev spredt så meget ud. Og så skulle de også, nazisterne skulle bruge den her vaccine til deres soldater, som var ude i fronten, som også var blevet inficeret af det her pletopys, da de ikke kunne gøre sig selv rene eller få skilt sig af med de her lus, grund af at det var så koldt ude i den front, hvor de stod og kæmpede. Og så har vi et billede her, som følger med til vores tekst, som er en dagbog for ham forsøgslederen på de forskellige KZ-lejre, og han hedder altså Dr. Irwin, som har lavet en dagbog over de forskellige vacciner og hvordan de har påvirket krigsfangerne. Ja, for at komme med en kort konklusion, så kan vi se, at tyskerne troede, de var overmænd, og de synes, det er okay at teste på nogle få, for så at gøre det bedre for den større mængde. Og de så ikke rigtig jøderne som rigtige mennesker, fordi at de ligesom var skyldige i, at folk blev syge og andre ting. Så det var okay at teste på dem, fordi det kom igen på et andet tidspunkt, ved at de så blev bedre medicinsk eller andre ting.